Mike, du har skrevet en ny kontrakt med Rosenborg ut 2018. Hvorfor har du gjort det? Nej, det er egentlig veldig simpelt at svare på. Det er fordi, at jeg føler mig godt tilpas her. Jeg elsker at være i byen, i klubben, og sportsligt så ser jeg på nogle rigtig spændende år, det kunne jeg godt tænke mig at være en del af. Du kom hit som Bosman-spiller for snart 2 år siden. I fjor så blev du da kåret Rosenborgs bedste av fansen, av sponsoren, av leseren på RBK.no. Det sker igjen i år. Kunne du vente at det skulle gå så bra? Nej, det er jo selvfølgelig også det. Det havde jeg jo ikke regnet med, at det ville gå så godt for mig personligt, og jo egentlig også for holdet. Vi har jo stadig leveret godt, synes jeg, men vi mangler jo lige det sidste, og vi mangler jo selvfølgelig at gå efter det guld, og det vil jeg gerne være med til. Hvad tænker du om næste år nu med den afslutning, vi fik på sæsonen? Ja, men det er jo selvfølgelig det, jeg tænker, at det ser rigtig positivt ud, og jeg synes også, at det har været vigtigt for mig, ligesom at klubben har sendt nogle af de signaler, jeg gerne vil se med hensyn til træner og andre spillere, som har forlænget deres kontrakter, så jeg har stor tro på næste år, og hvis vi kan holde fast i det meste af det, som vi gjorde her på slutningen af 2014, så kan det blive rigtig spændende. Hvad betyder det, at du ser, at andre spillere signerer længere kontrakter? Jamen det gør jo på en eller anden måde, at jeg føler, at der er andre end mig, som også tror på det, og det er vigtigt. Og samtidig så giver det en form for kontinuitet, at vi ikke skal skifte et væld af spillere ud her i vinterpausen. Så samtidig så dem, som har forlænget deres kontrakter, ser jeg som store profiler og som gode først og fremmest holdkammerater, men også som spillere, som rent fodboldmæssigt er gode for mig og her omkring mig, fordi at det er dygtige spillere, og de er gode for os at jeg kan levere, så det har været vigtigt. Du har spilt både centralt, du har spilt indreløper i Rosenborg, men når du kom til Rosenborg, så vidste du kanskje ikke, hva en indreløper var engang? Nej, ikke lige, i hvert fald ordet, så tror jeg ikke, jeg vil kunne knytte det til noget fodboldmæssigt, men det var bare en position på banen selvfølgelig, og nu ved jeg i hvert fald godt, hvad det er. Og det er der du trives, så det er jo der Kåre ser ud til at ville have dig også. Ja, det er jo i hvert fald det, jeg håber, jeg kommer til at være, og det tror jeg også på. Hvad betyder det for dig, at Kåre fortsætter som træner? Jamen det betyder, som jeg sagde, at vi holder fast i det, som er gået godt her på det seneste. Og det er klart, at jeg har også haft den sidste periode, jeg har haft her i 2014, det har været under ham også, som har været rigtig god. Og det betyder også noget, at det er blevet ham, og jeg er glad for, at det blev ham. Jeg synes, at det var det helt rigtige valg at træffe. Så det har også haft betydning. Kåre siger, at i 2015 da skal vi ta Molde, og vi skal ta gullet, og du har været der i 2 år nu, og klart, hvor er så nære? Nu du er sulten, regner med. Nu er jeg sulten, ja, og jeg bakker op om ham. Jeg tror, vi tager Molde næste år, men der er lang tid til, vi starter, og vi skal forberede os godt, og man skal også passe på med at melde alt for offensivt ud, fordi så er det, forventningerne kan blive for store, men vi skal spille med, vi skal op og være med på samme niveau, og selvfølgelig gerne lidt over Molde næste år.